Goddag og velkommen. Vi skal i dag vise, hvordan man renser en Jensen grill. Og der har vi fundet lidt forskellige ting frem, vi skal bruge. Vi har et par viskestykker, vi har et par klude, vi har sådan nogle svampe her. Så har vi noget sølvpapir, vi skal bruge til at dække brænderne af. Vi har et par børster. Der er en hård en og en blød en. Så har vi sådan noget ovenrens, det skal bruge til at gøre den ren indeni. Og vi har sådan noget lilla silibang til at gøre den ren udenpå. Og så det her, det er sådan noget efterbehandling af rustfristål. Så skal vi bruge en balje med varmt vand, ren vand. Vi skal bruge en balje her, som vi sætter ind under alt det, der drypper ned og havner i den. Og så har vi en stor balje til alle de løse ting, som skal gøres ren. Så det starter vi med. Vi starter med at pille alle de løse ting ud. Også det med hen over brænderne, dem tager vi ud. Og så skal vi pakke vores brænder og vores tænder ind i sølvpapir. Så det går vi lige i gang med. Og det er simpelthen for at undgå, at der kommer alt muligt snask ind i de her små huller her. Så skal man til at rode med det bagefter og rense det. Nu har vi puttet sølvpapir om brænderne, så nu skal vi have baljen på plads hernede under. Den her, den tager vi ud. Den går ud den her, så har vi vores balje. Det gælder om at finde en balje, der er stor nok og ikke for høj og alt muligt, så ligesom alt det, der ryger ned igennem grillen, det havner i den. Det er vigtigt, når man gør grillen ren, at man gør det et sted, hvor der er et underlag, fordi det kan godt være, at vi kan samle alt skidtet op der inde i her, men når vi skal til at gøre låget ren, så vil der komme noget ned på jorden. Så man skal nok ikke gøre det ude på græsplænen. Men ellers så er næste step, det er, at vi tager vores ovnrens. Der er mange forskellige slags ovnrens. Det her, det er sådan en gel. Jeg har prøvet en masse forskellige. Den her fungerer helt formidabel. Og så er processen ellers bare, at man sprøjter det hele ind her. Hele låget og hele brændkammeret rundt i alle hjørnerne. Det er noget, når man har puttet det på, så skal det sidde i en halv time. Og det passer meget godt med, at man bruger sådan en hel flaske på at gøre en grill ren. Og hvis man er færdig, og man stadig ikke synes, den er pæn, så kan man gentage processen. En ting, man skal være opmærksom på, det er, når man sprøjter her, så kan det være lidt svært at ramme præcis med det hele. Hvis der kommer det her på håndtagene, så skal man lige tørre det bagefter med ren vand. Det viser jeg lige. Men ellers så kører vi bare på her. Hvis der ligger meget aske nede i, så er det altså en meget god idé lige at fjerne det først med en klud eller støvsugen eller hvad ved jeg, fordi det bliver bare sådan en stor gang klistret dej, hvis man putter det her ovenpå sådan noget et lag aske. Så tager jeg lige en klud, og så tager jeg noget rent vand, og det var det her, jeg talte om, at hvis der kommer noget af det her på de her aluminiumsdele, det er ikke godt. Så nu du har en sort grill, så er det også vigtigt, at du får tørret fladerne af. Det er ikke vigtigt på den her rust på stålgrill. På en sort grill er det utrolig vigtigt, at du får fjernet det her ovenrens fra alle de sorte kanter. Men ellers her, der gør jeg det simpelthen bare, fordi min erfaring er, at noget af det der ovenrens, det er simpelthen noget hissigt noget. Og hvis det får lov til at sidde en halv, hel time på de her håndtag, så kan man godt få sådan en lille smule mælkefarvede pletter. Og det er der jo ingen grund til. Nu er det siddet på i en halv time, 35 minutter, så nu børster jeg over det hele, og der bruger jeg en stiv børste her indvendigt. Det hele, og så nu tager jeg så en vandslange. Hvis man har adgang til varmt vand, så fungerer det altså væsentligt bedre. Det her, det er nu bare koldt vand.
Men bare mand, der ryger det af. Hvis man har en højtryksrenser, så kan man faktisk også højtryksrense den her, men det har vi ikke lige i dag. Jeg har børstet den over det hele. Nu skyller den bare lige af. I kan se, der kommer lidt skum, så der sidder lidt af det her inde i revnerne. Det vil jeg gerne også lige have væk. Se, det der skete her, det var jo, at jeg ikke var disciplineret nok, så der er faktisk løbet lidt ud i hernede under. Det her rum, der er der nogle huller i, så man kan... Nu står den faktisk og vipper lidt fremover, men der er der huller bag i, så man kan... Altså, man kan sagtens få skyllet alt det der ud. Det er bare mere, hvis det er fyldt med snask, så... Så pakker vi brænderne ud igen her. Selvom man har haft det her på, så kan der godt være løbet lidt vand ind, men man har ikke alt det snask inde. Og det jeg gerne vil nu, det er, at jeg vil gerne tørre grillen lidt. Så inden jeg kan tænde brænderne, så er jeg ligesom nødt til at åbne hullerne. Så jeg tørrer lige brænderne af. Der sidder overfladespændingen på vandet, den sidder der i hullerne. Så bare lige det, jeg tørrer af sådan her, det er nok til, at jeg får fjernet det vand, der sidder i hullerne. Og så tænder jeg sådan set bare grillen og lader den lige stå lidt. Når vi skal til at ordne den udvendigt, som vi skal om lidt, så er det faktisk meget fint, at den er varm. Og det har noget at gøre med det der rengøringsmiddel, det koger ind. Alle de her dele, dem gør jeg ikke en hel masse ud af. Jeg tager lige og fjerner det værste nu, når jeg har. Man kan lægge et stykke sølvpapir i den her inde i grillen, så den ikke bliver ulækker. Igen her, det er koldt vand det her. Det er faktisk lidt svært. Havde det været varmt vand, så havde det været væsentligt lettere. Men alt det her med grillresten og så videre, når jeg tænder op i grillen, så brænder det af, så kan man børste af med en børst. Så derfor er jeg ikke så... Det er mere nu, jeg har gang i det, så kan jeg lige give det en tur også. Alle de her kulbakke, der kan sidde sådan noget snask ovenpå. Det man vil se, det er, at de er jo ikke rustne, de er bare brune. Så hvis bare man børster det her af, så kommer de faktisk til at se rigtig fine ud igen. Nu er sådan en som den her, den er jo rigtig ulækker. Den kunne man jo også godt have brugt noget ovenrens på, hvis man vil have det her af. Det er svært at få det af i bare koldt vand, sådan her. Man kan sige, at alle de dele de bliver så varme, så der er ikke noget hygiejnisk kedeligt ved, at det ikke er helt rent. Nu i dag der er det efterårsvejr, og det er rimelig koldt, og det blæser. Så jeg er faktisk nødt til at skrue den her lidt mere op til det næste, vi skal her. Fordi jeg vil godt have, at det her, jeg bruger til at ordne den med udvendigt i kanterne, at det ligesom damper ind. Og der bruger jeg sådan en svamp her. Jeg bruger som udgangspunkt den her side, fordi den ridser ikke. Hvis man har noget, der er rigtig genstridigt, så kan man også bruge det. Man skal bare virkelig passe på at være disciplineret med at slibe. Kig på stålet og se, hvilken vej sliberetningen er, så kun den vej, fordi du ridser grillen, hvis du kører den anden vej. Og ellers så fungerer det ved, at jeg gør svampen her våd, og så sprøjter jeg nogle gange med den her, og så har jeg en klud med ren vand i den anden hånd. Og så begynder jeg ellers, og I kan se, det damper ind her. Nu er det selvfølgelig lige før, den er blevet for varm. Og så bruger jeg den her til at fjerne det med. Men I kan se, det kommer lige så fint af her. Og det gør jeg så hele vejen rundt på kanten. Man kan jo gøre det over hele grillen. Det kommer an på, hvor beskidt ens grill er. Men som udgangspunkt er det jo heroppe.
Men den bliver fin, hvis man gør det over det hele. Jeg kan godt lige vise her, nu det her, det er jo sådan en kant, der gør det ikke så meget, at bruge den anden side. Men der kan I se, så kan jeg komme helt ned og få det helt fint her. Men ellers den her side. Og så den rene klud. Så skyller jeg den bagefter, fordi det her er også noget rimelig krads noget. Det vil jeg gerne have helt af også. Så kan jeg tage lidt mere på af det her, og så er det bare ellers processen. Gør det hele vejen rundt. I kan se, det damper ind her. Så det er fint at have den her rene klud i den anden hånd hele tiden. Prøv at se herovre ved rotisseriet, der har vi også sådan et område, hvor det er rigtig... Det er rigtig... Nu ved jeg ikke, om den er selve låget her. Det er nok ikke varmt nok her. Se, selvom jeg ikke bruger den side, så kan jeg sagtens fjerne det her. Hvis låget var varmere, så ville det koge endnu mere ind. Så ville jeg sagtens kunne fjerne det med den side. Og det er jo primært i det område op omkring låget her, hvor den er meget beskidt ved åbningerne. Nu kan jeg sådan set godt slukke grillen, fordi nu er vi færdige med det, hvor vi har brug for, at det blev dampet ind. Og det her, det er simpelthen bare for at få skyllet alt det der silibang, der måtte sidde tilbage. Få skyllet det hele af. Nu er altså grillen er tør. Jeg brugte lige tændt lige for gassen her igen for at tørre den op. Det er vigtigt, at den er tør, inden man putter det her rustfri stålpleje på. Ellers kan det godt blive sådan noget mærkeligt vand og olie blandet sammen. Rustfri stålpleje, der er tre forskellige produkter sådan som udgangspunkt. Der er noget, der er parfinbaseret. Det er det her. Det kan jeg godt lide. Det er sådan noget træt noget. Så er der oliebaseret. Det er typisk sådan noget, man bruger indenfor på rustfri stålting. Og så er der 3M har lavet et produkt, hvor der er noget renset middel i. Og så er der et eller andet silikoneprodukt, som også ligger sådan beskyttende henne. Men det må man finde ud af, hvad man bedst kan lide. Og så smager jeg den ellers ind i det her, og så vil I se, så kommer den til at stå lige så fint igen. Hvis man har en sort grill, og man godt vil lave den pæn, så er det jo klart, så er det jo ikke de her produkter, man skal bruge. Så kan man enten bruge sådan noget billakforsegler, eller bruge noget almindelig bilvoks. Så kan man simpelthen få den så fin, så fin. Det her med at gøre grillen ren, det... Altså, jeg gør det en gang om året eller to, og det er det. Det kan godt være, at jeg smører den ind i det her udvendigt, men sådan en stor rengøring, det... synes jeg ikke, man behøver at gøre mere end det. Der skal selvfølgelig være rent inde i, hvor man griller. Men fordi grillen bliver så varm, så er der ikke hygiejne problemer, hvis man griller jævnligt. Hvis ikke man griller jævnligt, så kan man få mug derinde. Det er ikke særlig heldigt. Så har vi simpelthen en fin grill. Jeg vil lige opsummere rengøringen her. Vi startede med at tage alle de løse dele ud. Så tog vi drypbakken ud, satte den her drypbalje ind. Så pakkede vi brænderne ind i sølvpapir og tænderne, så der ikke kom snask ned i dem. Så har vi sprøjtet det hele ind i det her ovnrens. Og tog klud lige og tørrede håndtagene af, så hvis der sad lidt ovnrens på der, så fik vi det af. Og så lod vi det sidde i 30-35 minutter. Så med en børste renset efter. Og så med en vandslange, og der skulle vi bare huske at tømme den der drypbakke ned, eller den spand, vi havde sat ind på hylden. Og skyllede rigtig efter for at være sikker på, at alt var væk. Så tændte vi grillen for at tørre den op,
Og også fordi, når vi skal bruge det her udvendige, rensen udvendigt, så er det faktisk meget rart, at den er varm, fordi så koger det ind og bliver mere koncentreret. Det gjorde vi så over det hele, skyllede den grundigt af igen, lod den tørre helt op, og så har vi givet den noget efterbehandling her. Og så har man jo en fin grill, der står næsten som ny. Så god fornøjelse med det.